Polarklima. Der er tundra og arktisk ørken. I den varmeste måned er den gennemsnitlige temperatur under 10 grader Celsius. Der er ingen varm sommer og lang og kold vinter. Tempereret klima. Der er nåleskov, regnskov, løvskov, græssteppe, bussteppe og ørken. I den varmeste måned er den gennemsnitlige temperatur over 10 grader Celsius. Kystklimaet er med mild vinter og kølig sommer. Fastlandsklimaet er kold vinter og varm sommer. Subtropisk klima. Savanne og skov, markskov, græssteppe, bussteppe og ørken. I den varmeste måned er den gennemsnitlige temperatur over 20 grader Celsius. I den koldeste måned er den gennemsnitlige temperatur over 3 grader Celsius i Asien, 5 grader Celsius i Europa og 10 grader Celsius i Nordamerika. Der er korte, milde vintre. Frost kan forekomme. Tropisk klima. Der er regnskov, savanne, bussteppe og ørken. I den koldeste måned er den gennemsnitlige temperatur over 15 grader Celsius. Der kan ikke forekomme frost. Og på den anden side af ækvator, der er det præcis modsat. Tropisk, subtropisk, tempereret og polar nederst.